gave a flu. Let's wreck it go. Ja, tanze mal, ja, tanze mal. Fucking die nog op met. Oh, we dansen samen, we dansen samen. Oeh, ja, oeh. Dan doet help, dan doet help, dan doet help, dan doet help. LOL! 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 Hey! Yes, he has a win. Okay, he's got a boogie bump though. Okay, what, what? What the fuck? What the fuck? I wanna sexy and I know him. You can also see for sure what you wanna get. Klar muss besser, man.
Jeg skal lige sige noget til dig. Det er virkelig vigtigt. Vi skal lige have en samtale. Vi skal lige have en samtale. Nej, Helle, kom nu! Alligevel, hvis du kommer. Alligevel. Jeg har bygget boksen, vi skal have samtale. Og så har vi en samtale her. Lad være. Nej, kom op igen. Kom her. Hallo, du skal komme herind, og så skal jeg sige mig.
Kom herhen. Jeg skal switche et team. Og så får du eddermame flæk. Så, så kom ind i min base, og så får du kraft eddermame tæsk. Nu skal vi have en dansk star power. Nej. Jeg fik ham med en explosive. Nej. Nej. Samtale her i gang. Nu skal vi sgu lige have et. Det var fint. Det var så bestemt. Nej! Jeg tror lige, vi tager en snak om fysiske røvballer. Vi tager en snak om røvballer. Hvad så du? Skal vi have en snak om røvballer en gang, eller hvad? Du sagde bare... Eller dude... Skal du høre noget sjovt? What the fuck? Et skud han lige fik på mig der. Hvad så lige en lille jakkeklub? Hvad så med fuck? Hvad fuck er det for noget bullshit? Chat, vi ved hvad det her der. Det er et fucking kæmpe spil. Det er et bullshit-spil. Det er fucking et bullshit-spil. Thank you.
Fuck, da hat ihn böse Glock. Ooh, that was a shot. I have a shotty gun. Para na beber uma. Para na beber uma. I fucking no scope. The fuck, like, you get on the cuff to me, chance. He fucked the girl. And it's an old man, I'm too far behind. Harding Clunk, don't get fan, my clan. Men det kan jeg sgu da ikke, Frank. Så flyver alle mulige kamer. Hvad? Jeg er nede! Måske det bare tager den. Jo, hvor mange har du? 36, det har jeg sgu også. Nu får ikke du også med mig. Du har også bedt mig, din klunk. Jamen, hvor fanden er den? Og hvor er lige her? Åh, der er den. Så hvis jeg kunne komme hjem til dig lige nu, så er du altså få den her. Lige ind i ryggen her, din knold. Jeg bruger søs RPG på dig. Frederik, sådan er det bare at dræbe mig. Så får du sgu gengæld, Frederik. Han der red... Hello, bro! Han der ved red knight, han er fucking vild. Han har sådan 7 milliarder wins. Jeg gør sådan, at man har fuld shield og sådan noget. Så har Frederik sgu da også en chance, ikke? Så har Frederik sgu da også en chance, ikke? Frederik, hvis jeg kunne komme hjem til dig lige nu, ikke? Seriøst? Hvor du havde lige en klunk? Fuck, han er dum, ham der! Frederik, prøv at tænke mig, at jeg var din bror, Frederik, så er jeg fucking smadret. Så sagde jeg, hvis du dræber mig, så er jeg smadret. Frederik, slap nu.
trap kill. Find the commander, come to the trap. Trap. Keep banging, books. Come to banging, books. Calf to aim. Yo, what in the fuck? I forgot to aim. No fuck out of the way! Dude, when I got 10, then we can book! And now I can book! Yeah, yeah, fast shooting! Yeah, come to the church, Frank! Nein! Yeah! Komm nu! Yeah! Nein! For Parliament. I go to them. I got a bang. Why you got a fucking... Play fight. Fucking drunk. Gift. Father, I can a gift. Yeah. Dude, kan du godt lige lukke din røv? Jo. Nej, ikke til dig, din klub. Du er jo det sødeste menneske at finde. Frederik, nu skal jeg kraftedeme vise, hvad du er til.
I got Hannah in the flip. Why do you come with a shite in the mail? What? Flag? Buffalo S-A-X. Flag S-A-X. Flag out of Flag, did we need a dolly? Yeah, I saw she over there. Fucking routing. Hell yeah. Flag, dus we liever ik was zo snel aan het doen. Wat is? Wij willen maar in klonken. Wij willen maar in klonken. Ik ga je te blokkeren aan 2, 2, 6. We'll be right back.
was habt ihr denn vor? Solo. Jeg har lyst til at suge den is. Zombie suge klunker. Zombie suge bløde klunker. Dream Day.